Vi vil gerne vise bevis for brug af sinus til beregning af areal i en vilkårlig trekant og sinusrelationerne. Her er den formel, som vi alle sammen lærte i folkeskolen. Areal er lige med en halv gang højde gange grundlinje. Her vil vi så gerne have skiftet højden ud med noget sinus, og vi vil gerne lave grundlinjen om til noget andet. Og vi vil gerne nå frem til de her resultater, som vi nu vil vise beviset for. Godt. Vi har tegnet en vilkårlig trekant her, og allerede her har vi sat nogle bogstaver på ved hver af vinklerne, plus vi har fundet højden, som deler den vilkårlige trekant i 2 retvinklede trekanter. Herudover har vi også sat H på for de 2 nye vinkler. Allerede her erstatter B det her G som grundlinjen. Så vores formel indtil videre ser sådan her ud. I den vilkårlige trekant kan vi nu godt bruge sinusrelationen sinus, fordi vi har fået nogle retvinklede trekanter. Sinus er modstående katete og ovenover hypotenusen, som her vil være H over A. Når man sætter det ind, når man isolerer H herfra, vil det blive, at H er lige med A gange sinus C. Det vil sige, at vi har byttet grundlinjen G ud med B, og vi har byttet højden H ud med A gange sinus til C. Og det vil sige, at vores endelige formel kommer til at hedde trekantens areal er lige med A gange B gange sinus C gange en halv, hvilket også var vores udgangspunkt.